Ja, det gør du det. Det er det. Hovedindgang, den bliver herovre. Og der vil det være sådan, når man kommer ind der, så ser man hele bygningen op her i første etage herovre i den her side, og den svævende trappe. Der vil være en reception herovre til den her side, hvor man selvfølgelig bliver budt velkommen. Over på den her side, der vil der være caféen, som jo går hele vejen ud til facaden og også har sin egen indgang. Der bliver noget loungeområde herovre, hvor man kan sidde og man kan hygge sig med en kaffe fra caféen og kigge på nogle devices og sådan noget i den stil, ikke? Og der bliver selvfølgelig også en række showcases rundt omkring her i stueetagen, som vi skal invitere folk til at komme og opleve, hvad det egentlig er, vi laver. Ja. Den bliver åben også til, tænker du på til publikken, eller? Ja, de kan gå hen og købe en kop kaffe, men ja. Ja. Ja, det kan man. Den bliver fuldstændig åben. Den her etage er jo så ellers mødefaciliteter, og typisk de store auditorier. Vi kommer til at have hele det område herovre, der bliver kantiner bag ved receptionen, pladser af sædepladser. Også mulighed for at sidde der og lige tage et hurtigt møde, eller et møde over frokost, eller hvad man har lyst til. Alle mulige forskellige typer af sædepladser. Nogle booths, man kan sætte sig ind i, rundbord, firkantede bord, som inviterer til, at man også kan bruge området, udover bare lige at sætte sig ned og spise sin frokost. Helt over mod bagvæggen, der bliver alt sådan kantine, eller hvad hedder det, køkkenområdet, og det bliver jo selvfølgelig lukket af, og der bliver også postmodtagelser og sådan nogle ting der. Og så er der jo meget flotte trappe, der går op her, som bliver ved med at være svævende. Der kommer ikke nogen understøttelse til, så man må jo overveje, at man skal på. Men jeg synes, det er rigtig flot. Og så bliver der op på første salen, der bliver der også kundevendte faciliteter. Det bliver ene eksterne mødelokaler, og det er ment til at være til ekstern brug, fordi vi får 200 interne mødelokaler, du sagde. Så der bliver masser af mødelokaler rundt omkring i huset. Og så ønsker vi selvfølgelig, at der skal være god plads til også vores kunder og partnere, de kan komme og opleve vores hus. Så måske to ting, der er meget sjovt at nævne. I forhold til alle de her medarbejdere, der har været engageret i forskellige V-teams og givet input til hele projektet igennem de sidste halvandet år. Det her er et super eksempel på V-teamenes involvering. Den startede ikke så lidt derovre. Så er den så blevet flyttet derhen, og den startede faktisk med at den vej op til kanten. Så skulle der være en café helt under den. Så synes man alligevel, at den virkede sådan lidt, den var ikke så velkommen og inviterende, så den været drejet. Så den har faktisk været flyttet 6 gange, den trappe der af vores medarbejdere. Så arkitekterne har faktisk været med til at tegne den om 6 gange, før den er endt der, hvor den nu er. Det var et tegn på, at der har været ret stor medarbejderinvolvering helt nede på detaljer. Ja. En anden sjov feature, når vi nu står hernede, det er faktisk gulvet her, som man ikke rigtig kan se. Det ser lidt støvet ud nu. Oprindeligt var det tanken, at bare skulle være sådan nogle heldige klinker. Så var det, at vi talte meget om, hvad det for vores DNA, og hvem er vi som mennesker. Vi synes, det lød meget sådan revisoragtigt, som et gulv, eller som et helt kultur. Så vi tænkte, at vi skal have ro beton, det er sådan mere ungt, og det er sådan innovativt, og vi synes, det var mere os. Og så har vi været rundt med forskellige arbejdsgrupper og kigget på betongulve. Og det er så endt med det her, som er et hvidt betongulv, hvor der så er lagt flinteskaver ned op på låre, som så bliver fræset ned over 9 gange, og til sidst, inden vi flytter ind, bliver toppoleret og bliver fremkølet. Så vindgulv til de her norske skaver. En lille lækker detalje. Det bliver helt vildt. Og vi har jo manden her, der er stået for det, så... Det bliver faktisk stort set den farve, I kan se her ved siden af. Lidt mere en mellemting mellem den farve, vi har i den støvede her, og så den farve, vi har i den helt røde her. Det bliver sådan en god mellemting, der bliver. Og så bliver det faktisk, vi kan gå lige herover. Og så kan I faktisk se, det er næsten færdigt. Det her, det er så lidt for færdigt. Jeg kan vise jer det lige nu. Det her er stort set farven, den får. Og
Som I kan se, så er stenene, helt betongulvet er lagt ud, og så er det overhovedet ikke vibreret, hvilket ellers er rimelig usædvanligt for beton. Og så kan I se, at slibefolkene har gået og slebet derinde og så videre, så har vi fået det her udtryk frem, hvor I kan se alle stenene i overfladen, hvilket er ret usædvanligt for sådan en færdig betonoverflade. Normalt vil man se den synke helt ned i bunden af sådan en betonplade her. Hvad er forskellen mellem det her og terrasser? Men det her, det er et terrassegulv. Det kan du ikke ligge i så store flader på samme måde, og det her, det er langt mere holdbart, så hvis vi om 10 år ser, at der kommer plamager på eller noget i den stil, så tager du bare sliber 2 mm af, og så er du på igen. Så du kan, sådan lokalt kan du også reparere på betongen her, hvor et terrassegulv er langt mere sårbart. Det vil, når det bliver slidt, så vil det være slidt. Så det her, det er meget mere bestandigt gulv, og meget bedre til brug, som vil være konstant og stort på sådan en bygning her. Være opmærksom på, at der er jo alt muligt, man kan falde i her. Og efter jeg havde sagt det i går, så er jeg selv lige ved at falde, så bare lige for at demonstrere det. Så vær opmærksom på, hvor I sætter fødderne. Nu er der jo lukket af her, men det er ellers glas i loftet her. Der er jo 2 atrier i bygningen. Og noget af det, som arkitekterne er blevet meget mærke i, det var jo, at i Vedbæk satte meget pris på vores hele den der campus-oplevelse, og det ved jeg også, der er mange af jer fra Hellerup, der sætter pris på den oplevelse. Så de prøver ligesom at sige, er der på en eller anden måde, man kan skabe den der luft op igennem bygningen, og hvor man også kan skabe den der connection på tværs af etagerne igennem bygningen. Og det har de løst på den måde, at I vil se, at de her etager, de i virkeligheden skyder sig ud. Så når man står oppe på etagerne, så oplever man, at der faktisk ikke er særlig langt over til dem, der er på etagen nedenfor over i den anden side. Så man oplever faktisk en meget stor sammenhængskraft i bygningen, som man ellers meget sådan, og så ser man ikke rigtig noget i forskellige steder. Det vil man komme til at opleve på hele af noget i den. Nu fremstår det jo forholdsvis mørkt her, og det er jo fordi sådan et rådhus suger en masse lys, og også fordi det er dækket af. Men hele den der virkning med de 2 atrier og den måde gulvet bliver lavet på, gør, at det bliver super lækkert og lysbuderi. Jeg har set en del. Man laver jo alle mulige tests med renderings, hvor man får lyset til at komme ind af forskellige veje, og det ser simpelthen så fedt ud. Så det kan vi gå sidst i. Platformen til, at der stjæler alt lyset. Ja, lige præcis. Jeg har set det. Jeg har super fedt. En ting, I ikke kan se nu, er det, vi kalder enten eller clouds, tror jeg, det hælder lidt mere til. Men der bliver nogle enkelte spot mødelokaler, der stikker helt ud fra etagen i hver atrie. Og det er selvfølgelig for arkitektonisk at give det noget karakter, men jeg tror også, det kommer til at give en meget speciel oplevelse til dem, der selvfølgelig tør at gå derud og holde møder. Ikke frit i luften. Det er ikke frit i luften, det hviler på etagen, så det tror jeg kommer til at blive rigtig godt. Så vi går i den anden ende af i det ene auditorium, som er det her nede. Det kan tage ved almindelig skoleopstilling omkring 100 mennesker, der bliver på store skærme eller projektorer. På den bagvæg. På den væg, der kommer til at gå hele vejen over der. Ja. Så bliver der en
troldevæg her, så man kan åbne området fuldstændig op, og det kan blive en del af hele det store område, som vi har herovre. Det store auditorium, som vi går ud og kigger på, eller som vi går over og kigger på lige om lidt, kommer til at have nogle døre, der er lidt anderledes placeret her, meget tæt ved siden af hinanden, så når man åbner dem, får man også den der oplevelse af, at hele området hænger sammen. Så ser I det her store område her, det er jo i virkeligheden vores expo-område eller markedsplads. Tit når Hellerup har kunder par, så laver man forskellige udstillinger der og oplevelser, noget interaktion, hvor man kan gå hen og tale med partnerne. Og det er tanken, at det her det skal være et meget fleksibelt rum til i virkeligheden at imødekomme den type oplevelser, når man arrangerer det. Lad os gå over og kigge på området. Ja. Så er det faktisk ideen, at de to store skærme, der kommer her, altså det er jo et meget synligt hjørne det her. Så dem køber vi på en måde, hvor de er i stand til at blive set udefra det, der foregår på dem. Så det er sådan et lidt advertising-område for os også. Og så er der selvfølgelig jo læbler og så videre, som vi stiller op, altså det ikke er dødt op. Men vi har et stort opbevaringsområde heroppe, hvor vi kan køre møblerne væk, hvis vi bare vil have det frit. Men vi har en eller anden drøm om, at alle vores events fremadrettet skal holdes inde i huset. Både dem, vi selv holder, men også vores partners events, så vi kan få en højere frekvens, så vi får flere mennesker igennem. Fordi vi har faktisk kapacitet til 400 mennesker hver eneste dag, 5 dage om ugen. Ikke? Så det er jo virkelig, virkelig en mulighed. Så på den måde så håber vi egentlig, at det her er i brug hele tiden. Okay. Lad os gå herover. Så længe I ikke træder på den, så træder I bare over.